var på shopping i dag, så jeg har tænkt mig at lave et haul, men sidste onsdag i sidste uge, der købte jeg også en top for en genbrug fra mærket Graphic, og den ser sådan her ud. Den er lilla med sølvpaljetter, og så har den sådan en lukning bagpå. Det er godt nok bare plastik, men den kostede 30 kroner, hvilket jo er helt fint. Så i forgårs, altså i mandag, så købte jeg de her sko. Mit andet par kilehæle. Og de kostede også kun 30 kroner i en genbrug fra mærket Unit, som plejer at blive, der plejer at blive solgt i supermarkeder osv. Men tilbage til i dag, hvor jeg købte 7 ting til en meget billig pris. Ja. Det er ikke sikkert, at jeg tager i rækkefølge, men jeg tager nogenlunde i rækkefølge. Så. Jeg købte de her halskæder med små vedhæng, som kun kostede en 10'er stykket. Der er en lille hest. Nu er det godt nok lidt svært at se, så jeg siger det bare. En ring, et hjerte og en sommerfugl på guldhalskæden. Og så har jeg brugt den anden til et armbånd, hvor det er sølv, hvor der er en taske, en stjerne, en cirkel, hvor der står love, og en ugle. Og de var meget søde, og jeg har en svaghed for vedhæng. Og ja, så kostede de jo kun 20 kroner til sammen. Så bagefter, så var jeg med min lille søster over i Pieces, og der købte vi 6 par for 150 kroner, hvor de normalt plejer at koste 4 for 150 kroner. Men jeg fik 3 par Pieces underbukser, dem her med hjerter, som er sådan nude og skrigegul, og dem her, der er også nude med sådan karregule blomsterting. Så fik jeg også, nu er jeg dem godt nok lige på, dem her, der er samme mønster som de andre, de er bare sådan mere lyserød i det, men lille blomster. Ja, og så var vi inde i deres, hvor jeg købte den her nejlaksfjerner til 25 kroner fra mærket La Femme, og de har også nejlak. Du får dem i alle farver, men jeg tror bare, at det er det samme slags. Ja, så købte jeg de her nejlakker. Jeg har også dem på neglene. Jeg har lige taget dem på. Der er 4, og de kostede kun 10 kroner, fordi det var de sidste år tilbage. Helt vildt billigt, så det tilbud kunne jeg selvfølgelig ikke gå glip af. Der er en lyserød en, som jeg har på lillefinger, tommelfinger, ja. Det er også lige meget. Den hedder Strawberry Lollipop, og sådan, ja, den er hverken skrige eller baby lyserød, den er bare sådan helt normal lyserød. Så er der en gul en, der hedder Summer Sunrise, ja, som også minder om sommer, og ja. Og så er der en lilla en, der hedder Pale Violet. Og til sidst er der en Pear Ice Cream, som er sådan en mintfarve, ja, en turkis. Og de er alle sammen meget matte, der er ikke rigtig noget shine i, kun hvis du kommer noget topcoat på neglene, som også er godt, fordi det både shiner og så beskytter det neglene samtidig. Men de kostede kun 10 kroner, og det var også det sidste par, men det kan jo være, der er andre i andre butikker. Ja, og jeg ved ikke, om jeg fik fortalt, at de var fra H&M. Og så til sidst købte jeg den her BH. Den kostede kun 50 kroner, og den var ikke kun i min størrelse. Sådan en lyserød en med lidt blonde noget. Den er ret fin. Ja, det var det. Og til sammenlagt for de 7 ting, nu ved jeg godt, at jeg ikke rigtig har købt tøj, der kostede det under 200 kroner, så det er altså rigtig godt. Og her til sidst, så vil jeg lige lave et cover af, hvor jeg synger.
Så håber I kan lide det. No, I can't take one more step towards you, 'cause all that's waiting is regret. Don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I love the most. I learned to live half a life. Now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? I hear you asking all around if I am anywhere to be found. But I have grown too strong to ever fall back in your arms. I learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? Dear, it took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes. I wish I had missed the first time that we kissed, 'cause you broke all your promises, and now you're back. You don't get to get me back. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Don't come back at all. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. Don't come back for me. Don't come back at all. Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Ja, det var Christina Perri med Jar of Hearts. Håber I kunne lide det. Det var ikke måske at jeg sang super fantastisk, men her til sidst så vil jeg lige vise outfit of the day. Ja, jeg har en stribet og kjole med stjerner på fra en butik der hedder Wasteland, som er sådan en 80'er-agtig genbrug inde i København. Og ja, jeg har ikke brugt den så meget, men det går til nogle outfits. Og jeg kan godt anbefale den Wasteland butik. Det er sådan eneste, det er genbrug. Fordi du finder noget som alle andre ikke har, og sjovt tøj, og jeg har også en anden kjole med lynlås derfra. Så har jeg
telefon på, og pieces underbukser, og så har jeg de smykker, jeg talte om, og så skulle jeg egentlig have haft de her sko på med kilehæle, men dem tog jeg altså lige af, fordi det er ved at være aften. Og nogle sorte leggings, som er lige her, og det. Bare sådan nogle helt normale sorte leggings for pieces, som jeg fik i julegave, der var 800 kroner. Og hvis man må tale accessories, så det her hårspænd fra Matas til kun 8 kroner om en ring, som jeg købte på et loppemarked i udlandet til 50 kroner. Det var det, min første video. Håber I kunne lide det. Hej hej.